about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can. Seriøst? Mm-hmm. Ej, hvor er det nederen. Personen, den skinner godt nok for mig lige nu. Men det er jo også mig. Okay. Wow. Åh, den landede den? Yeah, oh my god! Oh my god, den landede! Oh my god! Nej. Det var vi så meget selvskyldige, det der. Ja, det er mere. Ja, du må hellere gøre det med den der, det er bedre. Oh my god, det er ikke godt, du bare har fået. Nej, nej, nej! Og rigtig hjertelig velkommen til min kanal, og velkommen til denne her vlog. Vi er i sommerhus lige nu, op i nærheden af Hvide Sande, og det er super hyggeligt. Vi har været afsted siden i lørdags, vi har torsdag nu, og jeg har faktisk ikke filmet så meget indtil videre. Vi har været afsted på nogle små ture. Vi har blandt andet været i Zoologisk Have, hvor vi havde Ellie og Lærkes farmor og farfar med. Og så har vi også haft besøg af mine forældre. De var herfra i forgårs til i går. Så vi har faktisk haft besøg sådan stort set, siden vi tog herop. Vi havde lige søndag selv, men ellers har vi først været selv igen nu her. Og derfor har jeg faktisk ikke rigtig haft lyst til sådan at filme en vlog, for jeg har også haft brug for selv lige at koble af. Og jeg kan godt mærke, at jeg har haft lidt mange bolde i luften her på det sidste, så derfor er jeg kommet sådan lidt bagud med at få uploadet videoer. Men det skal jeg i hvert fald nok råde bod på. Der kommer en del flere nye videoer op her inden for det næste stykke tid, og dem håber jeg selvfølgelig bare, I har lyst til at se med i. Og husk derfor lige at subscribe til min kanal og tryk på den der notifikationsalarm, så du også får besked hver gang jeg uploader noget nyt. Men ja, vi har torsdag i dag, og vi skal afsted i Bork Lejland. Det er noget, jeg ved Lærke hun har glædet sig til hele ugen, så det skal vi i dag, og vi glæder os alle sammen rigtig meget. Jeg har aldrig været der før, det er der ingen af os der har, så det bliver spændende at se hvad det er for noget. Umiddelbart ud fra hvad jeg kan se og læse på nettet, så ser det ud som om at de har nogle fine muligheder for både de små og de sådan lidt ældre børn, så det håber vi. Og ellers så skal vi faktisk bare slappe af herhjemme og nyde lidt familietid sammen. Og i morgen der tror jeg så, at vi tager en tur ind til Ringkøbing og kigger lidt på butikker og spiser en lækker frokost. Så det er sådan set det, der er planen her de næste par dage. Så hvis du har lyst til at se med i den her video, så skal du selvfølgelig bare blive hængende. Og ja, skal vi ikke bare springe direkte ud i det? Vi skal til at have pakket, og så skal vi afsted ud af døren. Er I klar? Kommer du? Jeg
snakker i telefon i hendes legetøjstelefon. Ved siden af, så hvis det er det, du... Hvis... Ja, helt vildt, faktisk. Hvad tager du der? Hvorfor skriger du sådan? Du må have den. Hej med jer. Det er nogle timer siden, jeg har opdateret. Og det er simpelthen fordi, at jeg har været så bumpet. Jeg tror alle sammen, vi lige har brug for at slappe lidt af ovenpå en hyggelig tur i Lejland. Vi var faktisk afsted indtil klokken 2 cirka, og så kørte vi ind og handlede ind til aftensmad. Så vi var nok tilbage i sommerhuset omkring klokken 15. Og så kom Ellie først ud og sov der, og sov lige halvanden times tid. Så ja, vi har egentlig bare slappet af herhjemme hele eftermiddagen. Og nu skal vi til at spise noget aftensmad. Klokken den er blevet 6, og så skal vi bare hygge i aften. Undskyld, hvis det larmer lidt i baggrunden. Nielsen snakker i telefon, og Ellie hun råber: "Jeg kommer ud lige om lidt!" Det er fordi, jeg lige skulle lave en opdatering. Men ja, vi skal til at spise noget aftensmad, og så skal vi simpelthen bare hygge resten af aftenen. Og da vi var i normal i min sidste vlog, købte vi nogle ansigtsmasker, som vi skulle have på en dag i sommerhus. Og det har vi så valgt, at det gør vi i aften. Så vi skal simpelthen bare holde total familiehygge. Og det tror jeg virkelig, at vi sådan alle sammen trænger lidt til. Vi har i løbet af ugen været lidt rundt omkring og lavet nogle forskellige ting. Så jeg tror, vi sådan har trængt lidt til bare at være os selv og hygge lidt. Vi har jo torsdag nu, og vi skal hjem igen på lørdag. Så de sidste dage vil vi simpelthen bruge på at tage det stille og roligt og bare hygge os som familie. Men nu må jeg hellere komme ud og spise noget aftensmad, for jeg tror faktisk, det er klar herude. Tallerken. Hej. Sæt mig ned. Er I klar? Hvad laver de, jeg føler lidt, at mit hoved bliver kottet af lige nu. Nej. Ew, boogers! Hvad er det? Ja, nu kan man da se mit hoved, men man kan ikke se Ellie. Ja, skide godt. Det er meget uheldigt, du ved ikke. Hvad var det? Det var den her! Den står midt i det hele. Åh, den landede sådan lige over min tå. Min store tå. Au, au, au. Åh, det er den, du har glemt at klippe. Åh, ja. Au, au, au. Det er det, jeg har sagt au. Det går faktisk stadigvæk ondt. Det runger hele. Jamen, det er jo klart, når du lige har sagt au så mange gange, så kan det stadig godt gøre ondt. Du er da utrolig klog, ja tak. Ej, Lærke! Ha, ha, ha. Hvor er det derfra? Der hvor han skal grine. Det der film, de så. Utroligt. Ja, der hvor de griner, de der. Ha, ha. Ser du fodbold? Mm. Far, der var en, der scorede et mål. Vi har lært, at vi skal juble. Ja! Nej, hvor mange er det? 2, 4, 6, 8! 1. Nej! Ja! Okay.
Ej, jeg ser så creepy ud. Så er det blevet fredag, og vi skal til at ind til Ringkøbing nu her, hvor vi vil ind og spise noget frokost og kigge på lidt butikker. Yeah. Hvad laver du? Okay. Hvad laver Lærke? Hun var lige ham, hun fandt en kæmpe poppet. Den her. Den her. Den er sur. Nu kalder han en gurk. Popcorn. Hvor lækkert! Hey! Kan du ikke tage din egen popcorn? Ja. Er der nogen derude? Om aftenen, og vi har simpelthen bare hygget os de sidste par timer. Vi var faktisk først hjemme fra Ringkøbing klokken 4:30 i eftermiddags, og der faldt Ellie selvfølgelig i søvn i bilen. Hun havde jo ikke sovet middagslur på det tidspunkt, så hun faldt i søvn og kom ud i barnevognen, da vi kom hjem, hvor hun lige tog en times lur. Men det var rigtig hyggeligt inde i Ringkøbing. Vi gik rundt i lidt forskellige butikker og spiste noget frokost nede på torvet. Vi spiste på Hotel Ringkøbing, hvor vi også har spist før. Det er sådan lidt en tradition, tror jeg, i Niels' familie, at man lige skal derind og have et stjerneskud. Den koster så også 199, så det er virkelig, virkelig dyrt. Men det er virkelig også nogle lækre og store nogen. Der mangler i hvert fald slet ikke noget. De smager super godt. Men ja, vi var lidt sent hjemme og har egentlig bare hygget os de sidste timer. Niels og Lærke har spillet lidt spil, og jeg har haft Ellie i bad og leget lidt med hende. Og nu er hun så lige blevet puttet, og vi skal bare slappe endnu mere af. Vi nyder lige lidt familie alene tid med hinanden, og det tror jeg også har været tiltrængt for os alle sammen. Det kan jo godt være, at vi har været afsted i næsten en uge nu, men vi har faktisk ikke haft så meget tid sådan alene med hinanden. Vi har jo haft lidt gæster på besøg. Det har været mega hyggeligt, men det er da også dejligt lige at have et par dage for sig selv. Men jeg tænkte faktisk, at jeg lige ville slutte den her video af med at vise jer de ting, jeg endte med at købe inde i Ringkøbing. Det var faktisk overhovedet ikke planen, at jeg skulle købe noget. Men ja, jeg faldt over en lækker tøjbutik og endte med at finde en masse fine ting, som jeg købte. Det har jeg i den her pose. Butikken hed Trend House, og de havde faktisk mega mange lækre ting. Meget af det var egentlig sådan only, men de havde også en del andre mærker. Og jeg fik faktisk købt en hel masse sådan basic toppe og ting, som jeg tænkte, jeg lige ville vise jer. Jeg hælder lige det hele ud på sengen her. Jeg købte blandt andet de her shorts. Helt almindelige denim shorts med en sådan opsmået kant forneden. De er fra Pieces i størrelse medium, og de kostede 200 kroner. Og det synes jeg umiddelbart er en helt fair pris for et par denim shorts. Så købte jeg også et par denim bukser fra Only. Den model, der hedder Blush Skinny Mid-Waist Ankle. Og dem har jeg købt i størrelse small, 32. Og de kostede 300 kroner. Og de har sådan en kant hernede i bunden. Ja, flæseagtig kant. Og de sidder bare tæt på benet og i sådan noget lækkert, stretchy, blødt stof. Så købte jeg et par helt almindelige basic leggings i det her helt tynde ripstof.
De er fra Pieces, og de kostede 150 kroner. Og jeg købte dem i størrelse small medium. Jeg prøvede dem på derinde, og de var i hvert fald bare super behagelige at have på. Jeg tænker virkelig, at det ville være sådan nogle, der var virkelig lækre at træske rundt i derhjemme, hvis man bare lige skal slappe af og gå rundt i noget, der bare føles behageligt og lækkert. Så købte jeg et par basic toppe fra Only. Det var sådan en helt almindelig tanktop i sådan noget ripped stof. Og den købte jeg både i hvid og i sort. Og jeg købte dem i størrelse small. De har kostet 115 kroner per styk. Og det er også bare sådan nogle, der er super behagelige at have på. Og som jeg er helt sikker på, at jeg får en hel masse wear ud af. Og så købte jeg en anden basic top, også fra Only. Og det er denne her lidt cropped model. Den er sådan lidt gennemsigtig i det, så jeg tænker, man skal lige have en nude BH eller noget lignende indenunder. Men den købte jeg i størrelse medium, og den kostede 90 kroner. Den var i hvert fald også super dejlig at have på. Så købte jeg også lige sådan et par, hvad kalder man dem her, shorts fra Pieces. De hedder London shorts, og de er jo bare til at have inde under korte kjoler og nederdel og sådan noget. Jeg har to par i sort, som jeg bruger rigtig meget, men jeg tænkte egentlig, det var smart at have nogen i hudfarve. Så dem købte jeg, og dem købte jeg bare i størrelse small medium. Og de kostede 80 kroner. Så købte jeg også denne her mørkegrå kjole top. Jeg tænker, den er for lang til at kunne gå som top. Jeg vil i hvert fald bruge den som kjole. Den er fra M/M. Det er den der helt basic kollektion, som de har haft i, ja, jeg ved snart ikke hvor mange år, hvor man tit kan købe to for et eller andet. Jeg købte så kun den her, så det var 200 kroner, jeg gav for den. Ellers så kunne man købe to for 300. Og de havde både langærmede og kortærmede og tanktoppe og de her kjoler. Og den købte jeg i størrelse small, og den er også bare super behagelig at have på. Også en, jeg tænker, vil være mega lækker bare at træske rundt i derhjemme på sådan en dejlig afslapningsdag. Men selvfølgelig også en, man kan have på, hvis man skal et eller andet sted hen. Måske ikke lige i byen, men hvis man skal på café eller et eller andet. Og den sidste ting, jeg købte, det var denne her nederdel i blomstret stof. Også fra Pieces. Og den kostede 250 kroner, og jeg købte den i størrelse medium. Jeg synes, at i størrelse small var den alt for stram rundt om taljen, så jeg valgte lige at gå en størrelse op. Den har lavet det her mega pæne blomstrede stof i orange og pink og blå og grøn. Og jeg synes bare, at den er mega sød, og så har den flæse detaljer her for neden. Og så går den lidt længere ned bagpå i forhold til foran. Og jeg prøvede den faktisk på sammen med den hvide basic top fra Only. Og det synes jeg bare var et super fint sommeroutfit. Og jeg glæder mig i hvert fald allerede til, at jeg skal have den her på. Jeg synes virkelig, den er fin, og jeg kan helt vildt godt lide farvekombinationerne. Den er jeg i hvert fald også helt sikker på, at jeg vil få brugt rigtig meget. Men det var altså det hele. Jeg kom af med 1505 kroner i alt, og det synes jeg virkelig er en god pris for så meget tøj. Jeg har fået en hel masse lækre ting. Jeg er i hvert fald slet ikke i tvivl om, at jeg nok skal få brugt alt det her tøj rigtig meget. Men nu tænker jeg simpelthen, at jeg vil gå ind og slappe af sammen med min familie. Og så vil jeg afslutte denne her vlog nu. Jeg håber selvfølgelig, at du har nyt at se med. Og du må selvfølgelig rigtig gerne give videoen et like. Og hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, så vil jeg blive rigtig glad, hvis du går ned og gør det. Og sidst men ikke mindst, så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!